Hej, jeg vil i den her video vise jer, hvordan I ud fra en funktionsforskrift kan lave grafer i GeoGebra. Først så vil jeg lige starte med at indsætte den tabel, som jeg også brugte i den anden præsentation med Mads og lommepengene, og jeg tager udgangspunkt i eksemplet med startværdi. Jeg gik op her og trykkede vis, og så regneark, og så kom det her frem. Og den hiver jeg lige en lille smule i. Det jeg så gør, det er, at jeg kalder min A-kolonne her, den kalder jeg for X, er lig med måneder. Det er altså det antal måneder, som Mads arbejder. Og B'eren, den kalder jeg for F af X, det der også vil komme til at kunne aflæses på vores Y-akse. Og kalder det for tjente penge. Og hvis nu man kan se, at der ikke er plads her, så kan man gå op mellem to bogstaver herop, så der kommer sådan en pil og dobbeltklikke, og så tilpasser den sig. Måneder, der tager jeg fra 0 til 12. Og de tjente penge, der var altså med startværdi, det vil sige, at jeg vidste efter til at starte med, efter 0 måneder, der havde jeg 500 kroner. Efter 1 måned, der havde jeg 700 kroner, 900 kroner, 1100 kroner. Og det som er meget smart, det er, at nu kan regnarket godt regne ud, hvad det er, jeg vil. Så jeg kan markere 2 af dem, og så trække her ned, og så regner den selv resten ud for mig. Det er smart. Godt, det første jeg viste, det er, hvordan jeg kan indsætte nogle punkter. Men før jeg gør det, så kan jeg altså se, at min y-værdi, altså det der kommer til at stå her, eller det som er under f af x, der kommer vi altså op i 500, 700, 900 og så videre helt op til knap 3000. Og lige nu kan jeg se, at min y-værdi kun går op til 15. Så den vil jeg altså gerne lige have trukket lidt ned, sådan så jeg kan se for eksempel 2900. Jeg trykker lige en gang på skærmen der, og så kan jeg trykke på den her flyt tegneflade. Og så kan jeg hive i mine akser. Så nu hiver jeg lige i min y-akse her, så den kommer lidt ned. Sådan så jeg vil kunne se 2900. Det kan jeg nu herop. Og månederne her er fine, fordi de går fra 0 til 12, og dem kan jeg godt se her. Så det er faktisk rigtig fint. Det jeg kan nu, det er, at jeg tænker, at jeg gerne lige vil have navngivet mine akser, sådan så jeg kan se, hvad det er, der er x-aksen og min y-akse. Så jeg trykker lige på den der, og så går jeg ned og trykker på aksen der, og højreklikker, skriver tegneblok. Så kommer der sådan et her frem, som jeg lige kan hive lidt ud, så jeg kan se, hvad der står. Så har jeg en, der hedder x-akse, og et navn på den. Jeg kan lige hive lidt mere ud måske. Nej, det kan jeg ikke. Nå, men min x-akse her, der vil jeg gerne have, at den hedder måneder. Og min y-akse, det er den, der hedder funktionen af x er lig med tjente penge. I kroner kan vi også skrive. Sådan der. Så har jeg det på plads. Og jeg trykker lige luk herop. Så kan jeg så se, at der er kommet navn på min x-akse og min y-akse. Det jeg så kan nu, hvis jeg skal starte med at indsætte punkter, så skal jeg nede i mit inputfelt her indsætte koordinatsæt. Og et koordinatsæt, det er altså 2 koordinater. Og det jeg kan se af mit skema, det er herover der har jeg mit x-koordinat, som er 0, og herover der har jeg mit y-koordinat, som er 500. Det skriver jeg hernede i inputfeltet. Her, som en parentes, så skriver jeg først x-koordinatet, som er 0, så skriver jeg komma og y-koordinatet, som er 500, og så trykker jeg enter. Så kan jeg altså se, at efter 0 måneder, der har jeg 500 kroner. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager efter 1 måned, der kan jeg se, at jeg har 700 kroner, så der skriver jeg parentes 1,700, sådan der. Så kan jeg se, at efter 2 måneder, der har jeg 900 kroner, så der kan jeg skrive parentes 2,900 og enter, så har jeg et punkt der. Og nu kan vi sådan begynde at se, at der danner sig et mønster af en ret linje med punkter her. Det jeg så kan, det er, i stedet for at taste alle de her punkter ind, så når jeg har 2-3 punkter her, så kan jeg gå op under den, der hedder linje. Så trykker jeg på linje, og så trykker jeg først på A, og så på C. Og så kan jeg altså se, at jeg har en flot ret linje her. Det jeg så kan, det er, nu har jeg min rette linje, og hvis jeg gerne vil finde ud af, hvad funktionsforskriften for den her linje er, så kan jeg gå herud og se,
at min linje her, den hedder F, og det kan jeg se herude, og der står så minus 200x plus y er lige med 500. Det kan være lidt svært at finde ud af, hvad det egentlig betyder, men hvis jeg højre klikker på den og trykker på ligning, så kan I se, så kommer min funktionsforskrift frem. Nu skriver den godt nok y her, men y er det samme som funktionen af x, er lige med 200x plus 500, så har jeg altså min funktionsforskrift her. Det er en måde at gøre det på, ved at indsætte punkter, lave en linje og finde funktionsforskriften den vej igennem. Hvis jeg nu lige prøver at slette min linje her, og mine punkter, så kan jeg også, hvis jeg i forvejen kender min funktionsforskrift, hvilket jeg jo i det her tilfælde gør, så kan jeg også nede i inputfeltet blot skrive min funktionsforskrift ind, som er funktionen af x er lige med 200x plus 500, sådan der, og enter, så har jeg faktisk allerede min rette linje her, min lineære linje. Så kunne det være, at man tænkte, at jeg kunne godt tænke mig at vide præcis, hvor lang tid jeg skal arbejde, hvis jeg for eksempel skal tjene, lad os sige, 1.500 kroner. Og det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan gå ind og lave et punkt på y-aksen efter 2.500 kroner. Hvis jeg nu siger, at jeg vil gerne tjene 2.500 kroner, og jeg skal finde ud af, hvor lang tid jeg skal arbejde for at tjene det, jamen så vil jeg jo vide, at det er et sted mellem 2.400 og 2.600 kroner. Det er her, og så går jeg ind og læser på y-aksen. Det er cirka der, og det er cirka 10 måneder. Men cirka, det er ikke altid nok i matematik, så vi vil gerne have det helt præcis på. Så derfor kan jeg gå ned her i inputfeltet, lave et punkt på y-aksen på 2500, og det vil så sige, det kalder jeg så for, at jeg skal gå 0 hen af x-aksen, jeg skal stadig være her, og så skal jeg gå op 2500, så kommer der et punkt der. Jeg kan så gå ind og så sige, at jeg gerne vil lave en, en vinkelret linje. Jeg trykker så på aksen og på punktet A. Så ved jeg nu, at der hvor de to skærer hinanden, der kan jeg lave et punkt. Så går jeg ind i her i skæringsværktøj. Det har vi der. Så trykker jeg på den linje og den linje. Nu kan jeg så se at punktet her, B, det kommer så herude. Og der står så 10,2500. Det vil så sige 10, det er vores x-koordinat, som er det antal måneder, jeg skal arbejde. Så det vil sige, at jeg kan se, at jeg skal bruge 10 måneder på at tjene 2.500 kroner. På den måde kan jeg aflæse grafen fuldstændig nøjagtigt. Det var en lille gennemgang af, hvordan man både kan indsætte punkter, og derfra lave en lineær linje, men også hvordan man kan indsætte en funktionsforskrift, og derved lave en linje, og hvordan jeg kan finde et præcis punkt på grafen, ved at lave vinkelrette linjer og skæringspunkter. Tak fordi I så med.